drikker? Jo, helt enkelt. Men ham der er toppen, og så er der rettet over det hele. Du skal ikke finde dig i det. Så er Henrik der. Så var jeg alene igen. Jeg er Henrik med mig. Det er Henrik. Det er godt nok, vi kender. Jeg har noget rødt over. Han er rettet over hele... Er ham den høje, eller ham den lave? Vi er grønne, det sidder der i hjørnet. Jeg kan godt finde noget dræber. Selvfølgelig. Du skal klippe. Det er fantastisk. Er det dig, der brækker dig, Henrik? Det er sådan en ny ven, René. Lige over det, så vil jeg gerne sige... Der er hyggeligt. Brøndby morgen. Yes! Vi er byens drømme, klædt i hvid og blå. Så vil jeg gerne sige tak for en god 18 år, og jeg smutter af her. Vi ses, Ja, vi Jeg ses smutter af med her i skolen. Vi ses, ikke? Vi ses med Ja, der er helvede til, dreng. Vi skal med. Din telefon ringer, René. Ja, det er politiet, jeg ved hende anden. Jeg syr. Jeg bliver anholdt af politiet. Hvad? Det er en tosse. Jeg bliver anholdt af politiet. Lasse. Fordi jeg er dig, mand. Fordi jeg er dig. Der var så meget. Men var det der ringer? Var det Der er der en ringer? karmashoot, der ikke falder af noget som helst. Du skal ikke finde dig i det. Det gør jeg heller ikke. Det er godt. Bare magt dem. Klar, du har sendt den af. Hvor skal du hen? Hvad? Hvor skal du hen? Hvad spørger du mig? Er jeg tilbage til byen igen? Det går ikke så langt på livet. Der er 3 tårn bare længere end den, ikke? Det skal være der i en. Kom så, kom så. Ja, ud over det hele, ud over det hele. Ej, du er tæt på. Det er klart, den er der i 3 tårner, nu er der halvdelen. Nej. Jeg skal ud den der Ørleby der. Ørleby. Jeg ved ikke, om det er en af skammerne, der ligger dernede. Han har rullet sig rundt i det. Det er for klart. Jeg tror sgu ikke lige i morgen. Hvis det er en Nej, af det var ham, den vores høje. han har rullet sig rundt i sit arbejde, så Ja, er det var en ham, af det var ham vores der, den høje, ham kammerater. Henriks ven. Du ringer en kraft, Du skal ikke finde dig. Tak den telefon, Og så sviner du dem til. Snak med mig, Du har så ikke en ny telefon, eller? Det er et ladet sakset. Jeg skal ikke have så meget med noget. Hvor er du henne? Det er sgu ikke sammen med havrestol derude. Så det er måde. Jeg prøver at spørge mig. i hovedet kommunikere? Det er ligesom jeg på lakker. Jeg er lige meget. Vi skal ind på. Jeg er ligesom for en, du har noget for at spørge. Nice. Vi ses sådan, have det godt, ikke? Du må have det godt, René. God aften, René. Skål. Ja, Peter Nordmåden, han drik igen for jer andre. Vi ses. Ha' en god aften. Vi ses, Emil. Drik dit hjerte. Husk at tage tilbage til byen. Husk at drikke vand! Husk at drikke vand! Husk at drikke vand! Ellers dør I! Ha' en godt, René. Husk at drikke.